Jesper. Lægger du? Ja, Jesper. Vi får mere og mere. Skal huske, har du filmet hele vejen? Jeg har lige gerne været oppe på festplanen. Hvordan er det? Det er dig. Ja, det bliver dig. Det har været nattens strabasser. Skal jeg se den? Den kan ikke engang spænde skjorten ud. Skål! Det kan næsten ikke være farligt. Det er aldrig farligt. Det kan næsten ikke være farligt. Okay, der springes! Der springes! Det er smidt fra Tjernobyl. Det her, det er bare en urinprøve, jeg har taget. Det er det. Yeah!
flot lys lige nu, ikke? Prøv at høre, det er god stil. Sulte på den, når man er sulten. Okay, det kan jeg prøve at kigge på videoen til det. Nej, det skal jeg godt. Hvad? Hælderne eller?